Det var sådan lidt en rutsjebanetur, hvor jeg synes momentum det skifter frem og tilbage, og så til sidst får vi ikke helt formøblet overtallet ordentligt, og ja, så tabte vi. Daniel Høgh, desværre endnu et nederlag. Kan du ikke prøve at tage os igennem den kamp, I spiller ind på banen i dag? Jo, altså de første 50 minutter ser jeg jo fra bænken, og det er jo sådan lidt... Jeg synes det er en stille kamp, vel rimelig chancefattig. Så får de et mål lidt ud af det blå på en varekendelse, som jeg ikke kan se. Så skifter momentum lidt, så svarer vi rigtig godt igen. Vi snakker tit om de der famøse 5 minutter efter et mål, at der skal man være skarpe. Det var vi der for udlignet, og så neutraliseres kampen lidt derfra. Så får vi så scoret målet til 2-1. Og så er vi så ikke rigtig skarpe den anden vej lige efter det mål. Så får vi så 2 mål imod os, og så momentum skiftede igen. Så det var sådan lidt en rutsjebanetur, hvor jeg synes momentum det skifter frem og tilbage. Og så til sidst får vi ikke helt formøblet overtallet ordentligt, og ja, så tabte vi. Og du kommer på banen efter cirka 52 minutter, og cirka 10 minutter senere, der får du scoret et mål. Hvad er det, der går galt i de 5 minutter, hvor Brøndby får lavet 2 mål på jer? Jamen, det er svært at sige. Det, sådan som jeg husker det, så er det jo en standard, som jamen, bliver rettet af. Det er utur, men selvfølgelig så er der noget duelspil, hvor man skal være skarpere. Så er der det andet mål, som synes jeg er en situation, som vi undervurderer en lille smule. Så kommer han lidt ud af ingenting og stiger op. En lille mand. Og det er jo sådan, det er jo også lidt træls, at han så får scoret på den måde. Så alt i alt synes jeg bare, at den der skarpe, den der ekstra fokus omkring situationen lige efter man har scoret, det synes jeg var for dårligt i dag. Så det er umiddelbart det, jeg står og tænker lige nu, og så er jeg lidt irriteret over, at vi får jo så lidt hjælp til sidst, kommer en mand i overtal, men det formøbler vi ikke rigtig ordentligt, så ja, irriterende følelse at stå med nu. Du siger, at I ikke formøbler de sidste minutter ordentligt, I er en mand i overtal, og I har en del spil. Hvad mangler lige til sidst der, for at I kan få prikket bolden i mål til 3-3? Jeg synes, vi mangler lige at få sat det ordentligt op til en start. Vi mangler lige at få bolden ind fra de rigtige vinkler. Nu sætter vi en stopper frem, skal save nogle bolde ind i feltet til ham. Det får vi ikke helt gjort ordentligt, og så til sidst bliver det sådan lidt noget kaosbold, hvor alle går frem og prøver at lave et eller andet, men uden at det rigtig bliver farligt. Og det irriterer mig lidt, fordi det kunne vi godt have forvaltet bedre, synes jeg. Så ja, en træls følelse lige nu, men ja, det er også lidt svært nu er kampen kun lige overstået. Jeg har ikke helt hovedet til at analysere det hele lige nu ordentligt, men det er den følelse, jeg står med lige nu. Tak skal du have.